Altså efter vi har fået solceller fra Arnstrøm, der er vi blevet næsten selvforsynende, og vores regning er blevet mere end halveret. Ja, vi har længe gået med ønsker om at gøre vores bolig mere energieffektiv og miljøvenlig. Og vi har længe gået lidt efter en VE-certificeret leverandør, som var rigtig svært at finde. Men efter at undersøge lidt forskellige muligheder og med anbefalinger fra venner eller et vennepar, så besluttede vi os for at investere i solpaneler fra Arnstrøm. Ja, det gør en stor forskel, at fandt ud af, at vores venner de havde prøvet det før. De havde haft en fantastisk positiv oplevelse, og så tør man godt hoppe ud i det selv. Så ja, vi kontaktede dem, og det har faktisk været en super nem og lige til adgang. De har været professionelle og dygtige. Og hele processen gik smertefrit, og de kom til aftalt tidspunkt og leverede og monterede vores solcelleanlæg. Ja, det er jo en stor udgift, ikke? Altså det er en stor investering. Ja, helt bestemt. Så vi har haft nogle betænkeligheder, og vi har været lidt nervøse, men de har været dygtige til at forklare os hele forløbet, og hvis vi havde bekymringer eller noget, så synes jeg faktisk, at de har været enormt dygtige til at tale dem ned. Ja, de har været meget lyttende over for os, for vores bekymringer. Men det var helt klart, efter vi fik monteret vores solceller, der kunne vi mærke en mærkbar forskel på vores energiregning. Og kan se, at vi har haft en god besvarelse. Men også bare, at de kom til tiden, ikke? De overholdt aftalerne. Det er vigtigt, det er vigtigt for os i hvert fald. Det er super vigtigt. Så når vi har en aftale, at de så kom og var gode og flinke og enormt professionelle. Så det har været en super god oplevelse. Helt bestemt. Ja.